For mig der er empowerment, at man får styrke til at kunne klare de svære situationer, til at komme videre i livet, og til at kunne håndtere og være i den situation, man så er i. Jeg synes også, at empowerment er strategier til at kunne håndtere de forskellige situationer. Noget af det vigtige for mig, lige da jeg blev syg, det var, at mine forældre sagde til mig, at vi respekterer, anerkender, hvor svært du egentlig har det, og vi er rigtig stolte af dig. Det tænker jeg meget ofte tilbage på. Det var rigtig vigtigt dengang. Det var noget af det vigtigste faktisk. Så. Hvorfor var det vigtigt? Fordi jeg følte mig utrolig alene i det hele. Jeg kendte ikke andre, som var ude for de ting, jeg gennemgik i min første psykose og sådan. Så familiens opbakning, og de har været opbakning hele vejen igennem. Det har været utrolig vigtigt. Hvor der står en af os, og det handler om den her landskampagne, som kører for, at vi har kørt et par år. Ja, det synes jeg, der kom lyd på. Ej, det er fantastisk. Som handler om at mindske tavshed, tvivl og tabu omkring psykisk sygdom helt generelt, og hermed selvfølgelig også om skizofreni, som vi tager noget på i aften. Kontrollen over sit eget liv, lære at mestre det, man kæmper med. Ja. Det er ufattelig vigtigt. Ja. Og det er også det, mine forældre har hjulpet mig rigtig, rigtig meget med. Ja. Altså mine forældre giver mig ikke så meget mere empowerment mere, fordi nu er jeg kommet så langt, som jeg er. Ja. Men jeg har brug for at ringe til dem nogle gange, og lige få en anden vinkel, så jeg ikke sidder med det hele selv. Ja. Ja. Og også til min søster, hun kommer lige minder mig om de strategier, jeg egentlig har. Ja. Fordi når jeg har det dårligt, så er jeg svært ved at huske alle de strategier, jeg har. Ja. Så skal jeg lige mindes om det. Jeg har en liste derhjemme foran computeren, hvor der står alle mine strategier. Og der er noget, der virker bedre end andre på forskellige tidspunkter. Min bedste veninde, hun har samme diagnose, som jeg har. Ja. Og der kan vi ligesom... Det er lidt specielt, fordi jeg får selvfølgelig empowerment fra hende. Hun hjælper mig til at klare svære situationer, men jeg hjælper også hende til at klare svære situationer. Så det går begge veje, og det giver også mig rigtig meget at hjælpe et andet menneske. Mm-hmm. Så, for eksempel med selvskade. Det har jeg selv kæmpet med i meget lang tid. Så jeg kender det på egen krop, og jeg ved, hvad der hjælper mig. Og vi minder meget om hinanden, så jeg kan også hjælpe hende rigtig godt. For eksempel, når man prøver at stoppe, så er det sådan lidt ligesom et pres, at hvis jeg gør det igen, så starter jeg helt forfra. Men egentlig så er der jo gået måske nogle måneder, hvor du ikke har gjort det. Og det skal man bare tænke på. Og det holder hun mig fast med, og jeg holder hende fast i det også. Utrolig vigtigt. Det første 2 år, der havde jeg sådan næsten mistet mig selv. Ja. Og så det der med at finde mig selv igen, var en meget lang proces. Og en ongoing proces. Jeg havde lidt mistet min stemme, hvis man kan sige det sådan, ikke? Og det var specielt selvfølgelig de professionelle omkring mig, men også meget familien, som virkelig bakkede mig op og hjalp mig stille og roligt, ikke pressede mig for meget, og alligevel også det der med at presse sig selv for at udvikle sig, men ikke presse sig så meget, så man knækker halsen hele tiden. Mm. Det er noget, jeg stadigvæk lærer. Der er forskel for empowerment fra forskellige personer. For eksempel for mig der er der forskel på min veninde der, som deler min diagnose, og så min familie, og så de professionelle omkring mig. Der er forskel på, hvordan empowerment sådan virker på mig. Og det er også, jeg kontakter ofte flere, for at få flere idéer til, hvad kan jeg egentlig gøre lige nu. Mm-hmm. Altså inklusion er jo rigtig vigtigt. Yeah. Ja. Altså for at man kan udvikle sig, og for at man kan føle sig accepteret, og ja, det er rigtig vigtigt. Kan du mærke, at du er blevet inkluderet i din proces, at du bliver brugt til noget, at du kan bidrage med noget, og du kan hjælpe andre med noget? Ja, helt sikkert. Dine erfaringer er værdifulde og sådan noget? En af os. Ja. Fuldstændig. Efter jeg startede der er jeg vokset meget som menneske, og jeg har kunnet bruge mine erfaringer, også til at hjælpe min veninde der, men også til at komme ud og snakke, skrive mine bøger og sådan.
føle, at man bidrager med noget, er altså rigtig vigtigt. Og Gen mener også, at det har været helt fantastisk.